Når kemikere de arbejder med organiske molekyler, så er de ofte interesserede i at kunne ændre på opbygningen af molekylerne, så de kan ændre på de egenskaber, molekylerne har, og dermed fremstille det stof, som har nogle bestemte egenskaber, som man er interesseret i. Og en måde, man kan gøre det på, det er, at man kan erstatte en kemisk gruppe med en anden. Og i det eksperiment, vi skal se om et øjeblik, så fjerner vi først en gruppe, nemlig hydroxygruppen fra etanol, og erstatter den med en anden gruppe, og det kan være dibrom, det kan også være to hydroxygrupper, eller noget helt tredje, man kan gøre. Så som sagt, så først så vil vi eliminere, fjerne vand fra etanol, og så vil vi indsætte dibrom til dobbeltbindingen. Og når vi tilsætter noget til en dobbeltbinding, så kalder vi det for en additionsreaktion. Men først så ser vi på definitionen på en eliminationsreaktion, nemlig at ved en eliminationsreaktion fraspaltes et mindre molekyle, og så dannes der en dobbeltbinding. Og her der har vi så et eksempel. Vi kan se, at vi har vores etanolmolekyle her, som vi har blandet sammen med noget svovlsyre, koncentreret svovlsyre, og så varmer vi på det, og på den måde så får vi lavet noget eten, gas, kan vi se, og så noget vand. Så det er den reaktion, vi skal se på først. Når vi så har fået dannet vores etengas, så bobler det så igennem en opløsning af dibrom, og på den måde så får vi adderet dibrom til dobbeltbindingen. Og definitionen på en additionsreaktion, det er, at der lægges noget til et organisk stof, og så springes en af dobbeltbindingerne, bindingerne i en dobbeltbinding. Og på reaktionsskemaet, så ser vi, at vi har noget etengas, som bobler igennem en opløsning af dibrom, og så får vi lavet 1,2 dibrometan. Den måde, vi kan se, at reaktionen forløber på i det praktiske eksempel, det er, at dibromopløsningen den har en rødbrun farve, og efterhånden, som vi bobler eten igennem, så forsvinder den her rødbrune farve, fordi vi får lavet det her molekyle, som er farveløst. Vi kan også se på, hvad der sker, når vi bobler vores etengas igennem en opløsning af kaliumpermanganat. Det, der sker, det er, at der bliver dannet en diol, altså en alkohol med to OH-grupper i sig. Reaktionsskemaet, som er afstemt her, det er, at vi har noget etengas, så har vi en opløsning med nogle permanganationer. Det er en vandig opløsning. Og når det så reagerer, så får vi dannet det her molekyle, som hedder 1,2 etandiol, og så får vi lavet brunsten, mangandioxid og nogle hydroxygrupper. Opløsningen bliver altså basisk i løbet af forsøget. Og vi kan se her, vi har etan, permanganationen, og så får vi lavet etandiol og mangandioxid. Som sagt er det her et eksempel på en redoxreaktion. Og grund til, at vi kan se, at det er en redoxreaktion, det er, at i eten, der har carbonatomerne oxidationstallet minus 2, mens herover der har det oxidationstallet minus 1. Det er altså gået et trin op i oxidationstal. Det, der så bliver reduceret, det er så mangan. Vi kan se her, der har mangan oxidationstallet plus 7. Mens herover der har det plus 4, så det er altså gået 3 trin ned. Og det er den måde, vi kan se på, at reaktionen er forløbet. Bemærk også, at det her reaktionsskema det ikke er afstemt. Det kan I selv mundre jer med. Den måde, vi kan se, at reaktionen den forløber på, det er, at den kraftige violette farve fra permanganationen den forsvinder, og så bliver der dannet et grumset brunt bundfald af mangandioxid. Den sidste reaktion, vi skal se på, det er så forbrændingen af etengas. Og forbrændingen af etengas, der reagerer eten med luftens dioxygen. Her der har vi reaktionsskemaet. Det er heller ikke afstemt, det kan I også mundre jer med. Men det vi kan se, det er, at vi har eten og dioxygen, og så dannes der CO2 og vand. Hvis forbrændingen kommer til at mangle ilt undervejs, dioxygen, så vil der ske det, der hedder en ufuldstændig forbrænding. Og det kan man se ved, at flammen den vil sode, og sod det består nemlig af carbon. Så der bliver simpelthen dannet noget fast carbon.
Det kender I måske også det hjemmefra. Hvis I har et stearinlys, der soder, jamen så kan der sætte sig, så kan man se de her sorte sodpartikler, som består af kulstof. Vi kan også se, at forbrændingsreaktionen er en redoxreaktion. Eten i carbon, eller carbon i etenmolekylen herover, det har som sagt oxidationstal minus 2, mens det har plus 4 i CO2. Der er igen sket en redoxreaktion, hvor at carbon er blevet oxideret. Det, der bliver reduceret, det er ilt. Det har oxidationstal 0 her og minus 2 herover. Som sagt, så er svovlsyre meget vandsugende, og det er det, der katalyserer reaktionen, hvor vi får elimineret vand fra etanol og får dannet eten. Så nu skal jeg vise et eksempel på, hvor kraftigt svovlsyre egentlig reagerer, og hvor vandsugende det er. Og også derfor, hvorfor det er vigtigt at have den ordentlige beskyttelse på, når man arbejder med koncentreret svovlsyre. Så i det lille glas har jeg ca. 50 ml koncentreret svovlsyre, og som vi kan se, når jeg stikker den her træpind ned i, en ganske almindelig træpind, så kan vi se, at der går ikke ret lang tid før, at træpinden bliver svært og sort. Den bliver simpelthen forkullet. Vi kan se her, hvordan træpinden tydeligt er blevet sort. I det andet høje bæreglas her, der har jeg lidt flormelis. Præcis det samme, som man bruger, når man laver glasur. Jeg tilsætter lidt vand. Ikke ret meget. Bare lige for at få reaktionen til at starte. Og når jeg nu tilsætter min svovlsyre til glasuren, så vil vi se den samme reaktion, at sukkeret, kulhydraten, der jo består af carbon, oxygen og hydrogen, den bliver dehydreret, og vi får forkullet vores opløsning. Så skal vi se, om det ikke er nok her. Prøver jeg lige lidt rundt for at få blandingen godt i gang her. Vi kan se, der sker også en varmeudvikling. Det har altså med en eksoterm reaktion at gøre. Og vi kan se, hvordan vi får lavet en gasudvikling, der så også får det her kulstof, der bliver dannet, til at puste sig op. Og vi får sådan en stor porøs stang af dehydreret sukker. Vi lader den stå et øjeblik. Læg også mærke til, hvordan svovlsyren den simpelthen også forkuller det papir, papirservietten, når man spilder. Og det er det, man også skal være opmærksom på, hvis man arbejder med koncentreret svovlsyre, kommer til at spilde noget. Altid sørg for sikkerhedsudstyr, også selvom at man har servietter til rådighed at arbejde med. Det er simpelthen voldsomt reaktivt. Og hvis vi ser på vores stang af kul her, så kan vi se, at det er meget porøst. Jeg kan også fortælle, at det er meget varmt, det her. Men jeg kan sådan stikke rørpinden igennem. Så har vi sådan en porøs pølse her. Her har vi så vores gasgenerator, hvor vi får produceret etengassen ved reaktionen mellem svovlsyre og etanol. Etengassen bliver så ledt videre via en slange over til det første sikkerhedskammer, som leder gassen videre til det næste sikkerhedskammer, hvor vi har vores opløsning af 6 molar natriumhydroxid, der skal fange eventuel svovlsyregas, og så bliver det så ledt
Gassen bliver så ledt videre til vandkarret her, hvor vi så kan opfange gassen og arbejde videre med den i vores eksperimenter. Og vi har vores opløsning af bromvand og kaliumpermanganat. Og her ser vi så den samlede opstilling, som den ser ud, når den er klar til brug. Bemærk, at alt udstyret er godt spændt fast, så vi ikke risikerer at få nogen uheld. Jeg gør nu klar til at blande væskerne i gasgeneratoren. Først tilsætter jeg 30 ml 99,9% etanol. Så tilsætter jeg lidt pimsten, så vi ikke risikerer at opløse nogle stødkoger. Og så tilsætter jeg 50 ml koncentreret svovlsyre. Og husk, når man håndterer svovlsyre, så skal man have ordentlig beskyttelse på. Der er tændt for udsuget, så jeg kan godt åbne den her. Igen, vi tilsætter svovlsyren til etanol, ligesom man tilsætter syre til vand, så vi ikke risikerer, at det koger. Som vi vil bemærke, så er det en eksoterm reaktion. I kan se, måske se, at det bobler, når jeg tilsætter. Så jeg tilsætter i små portioner, så varmen kan få lov til at fordele sig i hele væsken. Jeg sætter så låg på, og så er opløsningen egentlig klar til at gå i gang. For at få reaktionen til at forløbe i et ordentligt tempo, så skal vi også tilføre noget varme, og derfor så tænder jeg for gasplus under kolben. Og I kan så følge med i reaktionen, der sker her. Og når det begynder at boble i de forskellige kar, så går det hurtigt. Så er det ikke sikkert, at jeg husker at lige at fortælle, hvad der sker. Men jeg skal nok vende tilbage til det, når jeg gennemgår de enkelte reaktioner. Det første, vi bemærker, det er, at opløsningen af svovlsyre og etanol, den begynder at tage en brun farve. Det er de første tegn på, at der sker en dehydrering af de organiske forbindelser. Det næste, vi kan se, det er over i opløsningen her. At der vil vi se, at der begynder at boble. Først så vil vi fortrænge den atmosfæriske luft, der er i systemet. Og så senere så vil det så være eten, der bobler igennem. Og så er det, at vi kan begynde vores reaktioner. Nu begynder det at boble her i det første kar, og så går der ikke længe før det også begynder at boble i det næste kar. Her kan vi se, hvordan det begynder at boble, fordi der kommer luft gennem systemet. Jeg vil nu undersøge, om det er eten, der bobler igennem herover, om vi kan begynde at lave vores forskellige reaktioner. Det gør jeg ved at opfange lidt gas i glasset her,
og så undersøge, om det kan brænde. Lad os se. Prøv igen. Men det er etengas, der damper igennem her. Og vi kan begynde vores forsøg. Først så bobler vi det igennem brunvand. Og her vil en affarvning af brunvandet indikere, at vi får dannet dibrometan, 1,2 dibrometan. Kaliumpermanganat, og vi ser lynhurtigt, at farven forsvinder, og vi får i stedet en brunfarvning og opløsning. Nu er der godt gang i systemet, så jeg kan godt slukke for gassen. Og vi kan prøve gastesten endnu en gang. Og vi kan se, hvordan det brænder med en langsom flamme. Reaktionen kræver ilt, og det er svært for ilten at komme ned i cylinderglasset, når der samtidig er en varmeudvikling dernede. Her kan vi se, hvordan vores reaktionsblanding er helt sort af forkullede partikler. Hvordan der er kommet noget damp, der er fortættet over i det første sikkerhedskammer. Og vi kan se her, hvordan det stadig bobler lystigt i det andet sikkerhedskammer med vores 6 molar natriumhydroxid. Og endelig den store gasudvikling i det sidste kar her. Så det var så et eksempel på de reaktioner, der sker, når man foretager en eliminationsreaktion. I det her tilfælde eliminerer vand fra etanol, så får man eten, og den gas, den kan man så reagere videre med. Og vi så eksempler på additionsreaktioner. Første omgang dibrom og anden omgang kaliumpermanganat, der lavede diol.